Asyik, ini dah. Wah, pasang renga. Semakin apa niatnya? Mesti imma kulingur apa? Afan kakan usai cara pun kisah kisah Lagoyama. Tahu kasar sekali. Asal susah kapunga. Tahu kasar sekali. Sekolah lube. Ngasal dalam apa ni kau yang ama. Tahu kasar sekali sekolah lube. Ya. Semerisin nakal. Yusir nan amiga cakapnya. Mereka terus oke man peniga tersimario ci Oktober da andaro salurisin teknologi Desember makasih kakak 3 usut kakak kesinangi mereka apa senang mereka, tegi senang mereka, dosa senang mereka. Terus makasih kakak. Usah kata pun nyeri sesuatu na, sesuatu sekarang na. Pasti ku suka kakak. Esekuror makasih sih. Bukan senang untuk kecil soal enak pada saya masa sinanai susinanai maka masuk ambil jauh tuan irani usul sesafi mungkin nenaf ingin pun erisif ingin ya irani dan misi siapa? Dalam penyakitnya kasih cik semgeran di sini. Kisah punya nanti yang ini, macam macam ini. Di Cina nabi ngirenga, nina namin aku pa, so namam irak apunga, punna ciga kadengi cika, sudah firu. Eri Cina nat apunga, so namin nona takana. Terus. Ngayon kaman, am production kaman. Ito ang nitisin na ako. Apa kita itu tersangan niya ama. Tahu kaman. Pilihan man ikiskan ko makirelsis. Tahu am asal kaman. Ibrasut. Mupili kaman. Ci menelingin nek kaman. Apa sih? Ira nagasakanap naman. Pakasakawayasin. Kan kacini siya sana. Yeah. Let's go. That's what's the matter about masih ke 4 kilometer apa? Malaysia naka kalasas apa sih masih na? Aman, yukis kafein ko nek kasi Malaysia naka buat ke soal ini sekapingit. Ipinasin kan mana? Anak saya angin, 110 fare.
Kisappittailla arpanikuulluni. Tas uffaraapunga tammassak yapaka ting atisassa taala computer nissasaakka. Ananayun qanmana pulaartsapallarli ta qarnaatinukkas qarnaatinukkassiu. Tis yaabua tawa nitsum arlaan pisineraarlum imiassan muqalinnaasassanni taw anan pulaartigasu. Jack fokotigasakka. Kifla. Tasmassak ananamu. An makkarsum kilasorioro. Sankilariarlingana. Kamani apani sutartut ilangannya sanata kamani. Let's go. Oh no. Dana biji. Terkiklam irashin yagaruak sim kort. Ja. Sim kort sim nutam pisi mapung. Ja. Ngui. Itu asal suka. Kita. Kena sana sa? Ayo. Bicara. Ja. Ja. Doch. Ja. Ja. Nuanda kroken. Echt. Nakka. Tror du bygger. Du börjar tacka. Tamam nuannarsumi. Och hade kapitloan. Så tycker jag så svarta på relationen. Så skannar jag. Inte så kunde. Nu är det korrekt. Att ansigiwak. Nuan attaka synukiat wa upis waktu di mitri. Terus. Macam itu. Terus. Handklot. Terus. Baik. Ya, depan. Anan berata apa? Jadi na sekarang iram imam nikongin nama. Dia sulit kondi cakap buat. Ya, dah enjin panggil tu masih amnasin apa semua. So let's go. Kita ni apa cakapnya? Let's go. Usumi apa cerita apa pengah amnasin ni. Sporran kuram ajen poren nak matu. Tahu ko det skal over købe juletræ. Der er nu der må bede dem bisinetter synger.
асерникуаммупилига тавариккоотига уллум уягалуаракку ангерларсимаффин qanma nassaarisиннаанагу таварик кисим qanmaana мобилик коотеқарлинга соор NFC так тамакуутроолисипая акилисарлин тааматту таа масиккил мобила асерипаяарникуунер ата инти симкоти икиккалуарлу интинтеқангитсер таа ата мобиликкоотикку акилисаагааган ам интинтеққаарлин акилисиннааллини таа писсангилааққан исинасеқармана иммақаяс таппикан вафааққассап таа иммаарнавингла тамассак элкиантим элкиантен аққалу слуттед пауэр силлам алаккақалаарлугу таатуллиан элкиган алаккасаа тасаатаген пауэр алаккаққаммаппаа камератиган мобилем пиккоалаанер qanmaana tutqarfinearuakku kisatutqarfiisinnaanagulu isimkoortiaerami ikkittarfia qanmaana taa ataveqarfiisinnaanagu арлаққаналааққаа туфлиаками Hans Mening Anders kamma taa элкиан сутқарнертик такисилаарлу таа такиссаарсорлисинерс киса такива power med OnePlus 11 ja det kan lade sig det bare sige mig bare sortlисинерс аққалу элкиган ja Det koster 3.888. Das kan man da til at komme bare. Der er en time masih berleraram kan man. Salt mobil pikir noget nasi. Elkian tim pekappo. Kisaman makan nasi mengit. Kisam alpawim. Tahu. Akai aina mapatan kan man. Kamera. Hey. Das intensiko pistiriunga akai Aarhusim aimapa Aarhus mangane qaninnerigami 45 minutti ta olpamiserum intimi ta kai ainaamapa mobila tasmassak yaruulersinga vi skal tortillas hakke okslød der qamman kylling. Ja. Ja. Det er noget på. Der. Tjek. Det er rigtig meget. Laver du? Jeg prøver at lære at strikke det. Det er ikke det allerbedste til, men jeg prøver. Det går da meget godt. Ja. Jeg har jo hørt, du gerne vil have striktøj. Jeg vil gerne have trøjer og ting. Det gør det godt. Nej. Hvad siger du? Har du glemt dine briller? Skal du ikke hente dem nu? Nej, det er lige meget. Jeg skal ikke køre bil. Nej. Hvor skal vi hen? Vi skal ud og spise fint middag. Min kæreste har inviteret mig ud. Nej. Det er, hvad jeg vil høre. Hvis ikke mobil er det på Aarhus. Ja, det synes jeg er forkert. Så jeg har taget dig med, fordi jeg ved, det er en stor by. Og jeg bliver stresset. Så det skal være min tryghedsperson. Skal du have sådan en? Skal du have sådan en solsikkehalsbånd også? Nej. Nej, ved du hvad? Jeg hørte, du sagde mad. Noget rammer på. Das pakai kamar po sharing ini ilqaf qani. Det er ikke så sjovt at køre i byen. Nej.
Men du klarer det jo. Det gør jeg. Men det er en hjælp. Ja, og også med GPS og det hele. Vi klarede det. Vi overlevede omkring. Der er massak elkigantimo. Akkaru. Det begynder så. Det kan jeg så. Akkaru elkigant. Nej, du kender ham ikke. Hvad? Det er en. Han arbejdede. Han hed Akkaru. Og så var der en, fordi strømmen, det var gået. Ja. Så siger han, så Akkaru elkigant. Strøm, død. Slut, død, siger han så. Jeg sagde Akkaru. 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 Akkaru, han hjælper mig. Fik du set ham? Ja. Jeg fik set ham. Pisk. Det er mine husholdningsartikler, så jeg bliver mere huslig. Ja. Det lyder godt. Skal du have en piskeris? Skal det piskes? Skal du? Skal du have smæk? Hov. Nej, smæk. Ja, har du ikke set det? Nej. Ja. اسمك بكاين سكير ميبو سالم قراصيت وقاتلان يا og så skulle du kigge på hvad? Ting, smykker, pigeting. Okay. Sådan noget. Dame. Det er dameting, ja. Dameting. Det endte med, at jeg prøvede at opsætte mit nye telefon i bilen, mens vi kørte. Og det gik helt galt. Fordi jeg tog både min telefon i bilen under sædet. Og jeg ledte taget den lille SIM-kort ud. Og den hang på mit bukser. Så tænkte jeg må hellere tage fat i min mobil. Så dengang jeg startede ud af bilen, så tabte jeg den lille SIM-kort. Og så tog jeg mobilen, og så kørte vi videre. Så skulle vi selvfølgelig ikke finde min SIM-kort. Det er med, at vi kørte tilbage. Og kiggede efter SIM-kortet i måske en time. Før min kæreste hun sagde, at vi bare skulle tage over til Telia og få en ny kort. Så det blev noget mere rodet og stresset. Den tur. Så skat, var det en god tur? Det var en fantastisk tur. Er du glad? Jo, jeg er mega glad. Her. Her. Nej, her. Den ikke. God. Nå skat. Hvad så? Er du glad nu? Jeg er glad nu. Der skal meget lidt til, åbenbart. Eller meget til. Det er lige præcis det, jeg ønsker mig. Vi har en god kæreste. Ja. Det smager sæk. Om det er hvad er det, du laver? Cookies. Cookies. Med den nye? Ja, det glæder jeg mig til. Ja. Det ser godt ud. Ja, det gør sgu. Der var Mathilde kartofler. Vi skal lave kartofler. Vi skal skrælle kartofler. Ja. Ja. Når det ser ud godt. Vi skal have andbryster. Ja, med magne. Marsli. Jeg glæder mig til andbryster. Ja, det kan jeg godt forstå. Det gør jeg også.
kartoffel skalleret på. Kukisilla ruiarpo. Taak naamassinniku. Ja. Tänne skulle snart lave and. Das løbburke. Så smidt til en om 6 minutter. Ja. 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 Jeg tabte den lidt. Jeg er en gris. Det ser mega godt ud, skat. Ja. Det smager sæk. Naslattere på kittis hallita. Der er skincare. Jolly. Der er ultimate under på qasaqaaju. Qasaqaa shakataqaa selv. Ullorun imaqannikuunam niaqorlun naqaa. Qatsinaqaa selv. Det har været en hård dag, sagde jeg. Fordi vi har kørt en tur over til Aarhus. Det har vi. Det var en spændende tur. Ja. Alle var glade. Alle blev udfordret. Har du fortalt, at vi har let, hvor vi har let, hvad vi har let efter? Ikke helt. Nå. Ja, så en lille smule. Det var en god tur. Ja, der er man sikkert receivt lidt skærmtid. Ja. Så, ja. Og i sin næse, du slien, der gik.